1900-tallet går under navnet industrialisering, fordi industrien begyndte at komme til byen. Nye bygninger og fabrikker blev til. Der blev også bygget Københavns Rådhus i 1905, og Københavns Hovedbanegård i 1919, og Grundtvigs Kirke i 1940. København var delt ind i klasser i rige og fattige. Arbejderne boede tæt sammen. Deres vilkår var meget dårlige. Der var ikke særlig mange penge. Cheferne og butikkerne gav arbejderne rigtig lav løn. De rige levede godt med gode vilkår. AIDS var meget udbredt i 1900-tallet. Også anoreksi og bulimi, fordi at lige pludselig var det ikke godt at være fed, som det var i gamle dage. Der er også rigtig mange, der havde fnat. I 1900-tallet begyndte man at skåle champagne og spise kransekage kl. 24 nytårsaften. I 1900 spiste man kærtemælkskoldskål som en sommerforfriskelse, og den første kendte opskrift er fra 1927. Man begyndte også at lave hjemmebagt brød. I 1920'erne begyndte man at bruge blikmadkasser i stedet for avispapir, og i 1920'erne kom fast food også til Danmark. 2. verdenskrig varede fra 1940 til 1945, hvor Danmark var besat af tyskerne. Københavns bygrænse har ændret sig lidt siden 1900-tallet, men den bliver ved med at ændre sig.